Hey, velkommen til i dag, der sidder vi inde på Hypixel. Og jeg har stadig, jeg har pandaskin, men og jeg har selv lavet det, men det skal vi ikke snakke om. Men jeg får snart et nyt. Bare lige sådan. Og i dag, der skal vi spille noget ranked. Første ranked. Og jeg har jo allerede lavet en video, hvor jeg spiller solo. Ja. Men det her, jeg kommer til at køre sådan nogle små serier, kan man godt kalde det. For næsten hver mål. Jeg ved ikke rigtig med mega, men i hvert fald med det her ranked, med solo og med team. Der kommer til at køre sådan nogle små serier, hvor jeg sådan spiller det. Og nu, lige i dag, der spiller vi sgu ranked. Ranked mode. Shit. Okay, jeg tror, at jeg er kommet til en forkert. Fire space her. Fuck. Au. Okay. Det gør sådan pænt lille næste der. Næste gang er min ranked mode. Yeah. Okay, og det er det her map den her gang. Det var helt okay, det her map her. Ja, jeg tænker faktisk lige, okay. Det var faktisk sådan okay mange kids. I ranked mode. What the fuck? Det må da være svært her. Jeg skal ned. Så jeg ikke noget bedre igen lige. Fik lige lidt stof der. Nogle blocks der. Medium potion. Sådan. En powerball. Og en blaze. Kunne du fight der? Der er fight der. Jeg venter. Jeg venter til der er en, der går ud og få det clean up. What? Han er ikke engang blevet ramt. What? Okay, jeg tror ikke, det var hacks, men jeg tror det lidt, fordi... Eller på en måde, så tror jeg, det var hacks, og på en måde tror jeg ikke, fordi... Altså, han havde ikke taget noget skade, men han var også sådan rimelig syg til PvP. Måske enten så var det nogle hacks. Jeg tror ikke, det var hacks. Hvis det var hacks, så var det i hvert fald ikke klart. Så var det i hvert fald klart. Wow. Sådan der. Glemmer til at tage nogle blocks. Vi bygger lige herover. Sådan der. Lige til den her kiste. Vi får en bue og nogle pile. Har jeg ikke fået golden apple i nogle af mine chests, så jeg plejer man ikke at få det. Byg. Og hop og blok. Sådan der. Fuck, der er endnu. Oh my god, jeg har så lort til PvP. Sidste game. I ranked mode. Wow, ranked. Men vi skal lige med video, så synes jeg skal give den et like. Og jeg har en tastatur, der larmer lidt, så det håber jeg ikke, man kan høre. Håber jeg virkelig meget, ikke, at man kan. Okay, det her map, der har vi spillet. Yes. Og man kunne komme ind her.
What? Den kan ikke placere sådan der. Skeleton, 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 skeleton. Okay. Ham der er bare ulækker. Skeleton her. Følg lidt ham der, han vidste, hvor jeg var henne. Fik ham. Jeg ved ikke, hvor han er henne, han er sikkert deroppe. 100 pænt bare står deroppe, og så skyder mig ned, når det er, at jeg kommer op. Hvor er der også chests her? Han står deroppe. Okay, der er så ikke nogen bringer. Byg. Just as I'm done with it. Så skal vi få noget stof her. En enderpearl. Yes. Nu bygger vi lige op her. Bruge den her smart, hvis vi skal få det her til at virke. Okay. Godt. Kom nu. Log in the pearl. Well. Right foot. Jeg er ikke helt oppe i toppen. Men det er han. Nej, han er sgu da dernede nu. Han ender pølse op. Au. Ej, hvor er han klam. Seriøst, det der... Sagde det der var sidste game? Det er sidste game. Seriøst, det der, det er bare så irriterende. At man bygger op, fordi man tror, at de er deroppe. Så bygger man det op, så skyder de bare en ned. Det hader jeg. Men nu... tager vi lige en mode mere her. Og en runde mere her. Kan vi få nogle blocks, tak. Der. Der er to derinde. Der er to. What? Hvordan kan den nok så meget, mand? Okay, det var bare skills, det der. Shit. Nå, men i hvert fald. Tak fordi I så med. Håber vi ses i næste video. Bye.